Yeah! Der. Jeg hopper. Shit, man. Olli, bare gå over på den anden side, så du kan se det på en kiste. Det finder vi ud bare ud. Nej. Fuck nu pis alligevel. Nej. Det er bare lort til. Jeg flyttede. Fuck pis alligevel. Jeg blev så bange af det. Amor. Åh, det er smukt. Nej! Der er en shit, man. Der var helt af de deroppe, Olli. Han var hacker. Olli, vi må simpelthen med den. Ja. Olli, nej, kom over til dig. Gå tilbage, Olli, her. Okay, Olli, hvis... Lad den, Olli. Hey, Olli, jeg har mor til dig. Jeg har en kugle. Og lige til at slå den. Hey, vil du komme ned her? Der er en kiste derovre, tror jeg. Shit, mand. Jeg ved ikke, det går. Shit, men det leger bare med død, eller? Shit, han er vild. Jeg kan ikke gøre noget, han er sygt god. Ja, jeg fik ting. Er du efter mig? Sådan. Jeg fik ikke den vej. Så det var den her. Ikke løb til højre. Jeg kan ikke se det. Nu kan jeg ikke hjælpe dig. Kæft, det var godt lavet det der. Der var lige en, der nakkede en, og så løb vi lige forbi og stoppede en til. Nakkede den anden der? Vil jeg prøve at se, at jeg kan hacke? Næste. Og blive sammen. Okay, lad os... Sikker. Jeg tror, det er timer. Hvor mange er tilbage? Shit, vi mange tilbage. Jeg er næsten tilbage til spawn. Hallo? Ja, må vi godt sove over ved Oliver? Nej, må vi godt sove over ved os og spise hjemme ved ham? Super, det super. Så, ja. Så, hej.
Nu går der lidt. Nej. Nej, jeg løber ud i siden. Jeg ved ikke helt, hvad jeg laver. Ja, jeg fatter. Ikke for noget med i dag, men det er under 3. Jeg kan ikke se. Vil du lige finde en bygning? Kurs. Find derinde herovre. Nej, det kunne ikke derinde. Okay, nej. Det er bedre nok. Hvis jeg kommer. Overraskelsesselskab. Nej, gå væk. Ah, dø! Hvor er du hækket? Ah! Dø! Oj! Jeg var spille en item. Skal vi ikke se det sidste? Nej, det ved jeg ikke. Ej, vi kan ikke nå den mere. Ja. Jo, vi ser lige. Nej, han smed den ud. Han smed den der ud. Lort. Okay, ser bare lidt videre. Var det meget med at godt bare? Nej, han dræbte mig. Han skal ødelægges. Ødelægges. Der er en kiste. Nej, bare på. Han vil. Ja, kom så. Du kan ikke. Kom så. Du kan ikke. Shit, hvad er det lige? Hej. Skal du væk fra mig, hva'? Nå. Jeg tror, det var det for den her video. Der kommer nok en del flere videoer ud. Men vi ses i næste episode. Og hej hej.